Jeg har i dag deltaget i CFL's klubhusmøde, som er en masterclass, og emnet i dag var mobilisering af forandringer. Jeg hedder Lise Korfitsen, og jeg er ansat som det, der hedder assisterende teamleder i Delta i Hørsholm. Og Delta er et godkendt teknologisk serviceinstitut, og vi laver rigtig, rigtig mange ting. Populært sagt, så hjælper vi danske virksomheder med deres produktudvikling. Og meget konkret, hvor jeg arbejder, der tester vi alle former for elektroniske produkter for, hvad de kan komme ud for i det miljø, de nu skal bruges. Jamen, altså generelt vil jeg sige, at jeg har været til adskillige af klubhusmøderne, både sidste år og også i år. Og jeg tager altid... jeg bliver altid meget inspireret af at være her. Dels på grund af den mere faglige viden, som man som regel får, og de helt konkrete cases. Og så diskussionerne med de andre deltagere. Så skal man sige, på overordnet plan, så får jeg altid utrolig meget ud af at være med på de her møder. Meget konkret i dag i forhold til mobilisering og forandringer, synes jeg, der var nogle rigtig gode referencer til noget, blandt andet til noget materiale, som jeg havde tænkt mig at gå hjem og søge lidt nærmere og søge lidt på. Kan man sige, så fik jeg måske i virkeligheden bekræftet nogle af mine egne antagelser omkring, hvad der er svært ved forandringer, og hvordan man kan få mobiliseret medarbejderne i forbindelse med forandringer. Altså tre ting, som jeg tager med fra dagens klubhusmøde. Det er, for det første synes jeg, det var interessant at se indikatoren, og se, at der egentlig ikke har rykket sig så meget i forhold til, hvor svært det er at få folk til at forandre sig hen over de seneste år. I hvert fald lige baseret på de undersøgelser, I har lavet. Så har som siger, selve diskussionerne og de helt konkrete eksempler, som vi blev udsat for, var utrolig illustrative i forhold til, hvor svært det er. Og nu er det selvfølgelig sat lidt på spidsen i den her sammenhæng, men ja, morsomt og point taken, kan man sige. Det er inspirerende og giver mig lyst til at undersøge noget mere. Jeg bruger det som en struktureret del af min fortsatte lederuddannelse. Og der bruger jeg faktisk CFL rigtig, rigtig meget, både kurser og deltagelse af netværk, og så deltagelse af klubhusmøder. Sidste klubhusmøde, jeg var til, handlede om HR. Og jeg er ikke HR-medarbejder, men var lidt i tvivl, om jeg skulle komme eller ej. Men kom heldigvis, fordi at den her nogle gange, så, som jeg siger, så giver det at deltage her og høre nogle lidt andre vinkler. Nu var det så for eksempel HR som værdiskaber, og HR i forhold til ledelse, som gav nogle øjenåbner, som jeg måske ikke havde regnet med på forhånd.